Ydmyghedens gruppe herovre. Hvad skal jeg så? Optag nu. Verdens bedste idé, som er det her rum, som både kan være high-tech og low-tech, hvor det handler om, at i high-tech version, så har vi en masse skærme, hvor man kan få alt muligt op på, og man kan få fortalt om det ene og det andet. Og low-tech, der er det mere sådan eksperimentalagtigt, hvor der hænger nogle skilte, der ligesom fortæller, det er det her, du skal gøre, så kræver det egentlig ikke mandskab og sådan noget. Fordi det er lyden, der er issue hele tiden. Og det vi sådan har tænkt, det er, at man har sådan et genbrugsrum, hvor der ligger alle mulige genbrugsmaterialer, så man så simpelthen kan bygge alle mulige ting ud fra. Man får et det er herovre, hvor man udleveret og kommer som familie her, og man kan godt som forældre bare være sådan helt tom og egentlig bare være med på barnets præmisser, og egentlig bare følge med, uden at man skal kreere en masse ting. Så får man simpelthen udleveret sådan et missionskort, hvor der simpelthen står, jamen du skal bygge en sæbekasmil, eller du skal bygge en bro, eller du skal bygge et gevær, eller hvad det nu måtte være. Og på det her kort, der kan der stå, bare det er det, du skal gøre, men det kan også være, at du skal løse en opgave, som er, at det her blylod, det skal flyttes så højt op som muligt i den konstruktion, du laver. Hvordan gør man det? Der kan også være på kortet et benspænd, som går på, at for at de her børn, som nu dukker op, de ligesom leger på lige niveau, så kan det være et eller andet med, jamen, hvis der er nogle handicappede børn til stede, så de børn, der ikke er handicappede, så skal de måske fungere på et ben, eller hvad det nu måtte være. Så på den måde for at udjævne niveauforskel. De kommer, og så er de simpelthen i gang med alt det her genbrugshalløj og kreere nogle ting. Og det man så gør efterfølgende, som for den sags skyld også kan foregå sideløbende med, fordi man kan godt bare være der en time i gang med bygningen, og så lader man det ligge, og så kommer nogle andre og bygger videre på det. Og imens så kan der så være nogen, der er i gang med at bygge en bane, som kan handle om, i dag er temaet ninja, så det er noget med at bygge grotter, eller hvad det nu kan være. Og så bevæger man sig ellers, så laver man ligesom en form for rollespil, hvor man bruger de her ting, man har bygget, ud af genbrugsting, på den her bane, og hvor man så ligesom får pulsen op for at bevæge, man har en kamp, eller hvad det nu kan være, der er i gang. Så det er også den frie leg, fordi man kan sige, det er ligesom sat et tema op, men det er ligesom børnene og deres forældre sammen, der ligesom skaber lejen og rammerne for, hvad der foregår. Og så er der noget spejling her i det her med at sige, jamen, du er her, du har fundet på en idé, kan jeg bygge et eller andet videre over på den idé, kan vi give hinanden noget inspiration, kan vi spejle os hinanden på den måde. På den måde kan man møde andre mennesker, have en interaktion med andre mennesker, så selvom man kommer for eksempel et misbrugshjem, jamen så møder man nogle andre voksne og nogle andre børn, som har en anden virkelighed og finder tryghed i det for eksempel. Hvad har vi mere? Så har vi også snakket om i forhold til alt det her genbrug, at man kan prøve at tænke den her cirkel, at i dag der kører man som borger på genbrugspladsen og sorterer alle sine ting og alt muligt andet, men det kan også være, at det var en skoleklasse, som tog på tur og samlede genbrugsmaterialer ind, og på den måde så fik de det så med ned til huset. Og så kunne det være, at skoleklassen fik en eller anden præmie for det, enten en eller anden dag i huset, hvor man fik alt muligt, eller der kunne være, de fik lidt penge til en lejretur, eller hvad det nu kunne være. Omvendt så kunne det også være sådan, at den her klasse, som samler alt det her materiale ind, de kunne måske også have sådan en dag nede i huset, hvor det simpelthen handler om læring. Hvad betyder det alt det her med genbrug, og ligesom få en fornemmelse af hele den der cirkel der i det. Så er vi ude i den vilde med high-tech, at alle de her ting, man ligesom konstruerer, at de kommer ligesom, der bliver taget billeder af, eller det bliver filmet, eller hvad det nu er, så kommer det op på nogle store skærme, som er i huset. Men det kan også være en skærm nede på det lokale torv, så alle mulige folk, som bare går rundt nede i byen, de kan også se, hvad der sker på den her skærm og ser, det er fedt det der, det kunne jeg godt tænke mig, eller det ser spændende ud, det kan jeg bygge videre på, eller hvad det nu måtte være. Det kan også være, at man kunne se det ude i hele verden, så det er lidt ligesom, når man fra Times Square i New York siger Happy New Year, så kan hele verden se det, så det kan også være middelfart kunne ses ude i verden, who knows. Eller at man på Lillebæltsbroen havde nogle skærme op, så når man kommer kørende der, så kan man se den færge og alle mulige ting, der sker i huset. Alle de ting, der er blevet bygget. Det kan da være, at det kun opstår, hvis man kører de tilladte 50 km i timen. Hvis det virkelig er den store pakke, så kan det være, at der, hvis man kører de 50 km i timen, så kommer der sådan et rullebånd op, ligesom ude i lufthavnen, som bilen så ligesom bliver transporteret på hen ad broen. Så man ikke skal koncentrere sig om at styre, men man kan ligesom se alle de her sanser, man nu får ind, og ser, at der er mange spændende ting nede i det her hus, og det må vi ned og opleve. Og det kan da være, at det bliver så vildt, at man kan se det ude fra rummet af, fordi der er så meget lys på Lillebæltsbroen. Det er en helt stor pakke, der koster mange milliarder. Ja, jeg tror, det var det. Verdens bedste idé. Så filmer jeg lige.